Min mål med livet er at have et sundt liv, hvor jeg er glad hver dag og er økonomisk uafhængig. Jeg kan godt lide handelsuddannelsen, fordi den kombinerer både det teoretiske, men også praktiske ude på arbejdspladsen. Jeg er handelselev hos Solar. Det, jeg laver hos Solar, det er, at jeg sælger elektrikermaterialer til elektrikere, der kommer og handler hos os. Jeg synes, det er rigtig interessant, da jeg hver dag hjælper kunderne med at få de rigtige materialer, og jeg skaber derfor værdi for Solar, hver gang jeg sælger noget. Det er vigtigt for mig at arbejde et sted, hvor den grønne omstilling betyder noget. Eksempelvis foregår en stor del af vores udbringning med cykelbud. Den måde, Solar omstiller sig til grøn energi, det er, at deres hovedlager i vejen arbejder på varmepumper og solceller på taget og sparer derfor 261 ton CO2 om året. Det er sådan noget, som gør mig rigtig glad. Jeg dykker det tit på eliteplan i mange år. Om det er en arbejdsdag eller om det er stævne, så går jeg til den med samme fokus og samme kompromis. Det er en need to have at have en god arbejdsplads, som hjælper hinanden, hvilket jeg også ser øger produktiviteten. Hver dag, der lærer noget nyt, for hver dag er ikke den samme.